spring på Sundhed, det er vildt fedt. Og vi har lige fået et nyt springcenter, så vi har nogle rigtig gode faciliteter. Og vi har også nogle gode, engagerede lærere, som der gider lære os at springe. Og ja, for det år man er her, eller de 2 år man er her, så kan man nå at lære en hel masse, hvis man bare gider at gå op i det. Jeg har gået til springgymnastik, før jeg kom på Sundhed. Men da jeg kom på Sundhed, der fik jeg interesse for det. Og på mit første år, der gik jeg fra at være en af de lidt dårlige springere til faktisk at være en af de gode springere. Mit mål med spring, det er selvfølgelig at blive endnu bedre end jeg er nu. Men også, jeg håber på at kunne komme på Sønderjyllands rephold. Og så tænker jeg selvfølgelig, at jeg har tænkt mig at træne nogle hold derhjemme, der hvor jeg kommer fra. Så den helt store drøm, det er at blive efterskolelærer, og så træne spring der.